Hej alle sammen, her er det Brian fra Den Lille Prut. Og i dag skal vi lave en hurtig anmeldelse af de 2 spande, som de fleste danske børnefamilier har eller har haft stående hjemme ved siden af puslebordet. Det er spanden fra Angel Care, den der kommer med i babypakken fra Babysam, og så er det Sangenic, den spand, som kan købes i de fleste danske supermarkeder. Vi vil bedømme de 2 spande ud fra daglig anvendelse. Hvordan er det at bruge i forhold til, når man står med en ble i hånden? Hvordan er det at tømme? Vi skal kigge lidt på, hvordan er det med lugten i forhold til de her 2, og selvfølgelig så er prisen også vigtig. Jeg ved godt, der findes flere mindre mærker af blespande, f.eks. Korbel, og det skal vi nok se, om vi ikke kan finde tid til en anden gang. Lad os starte med den daglige anvendelse af de 2 spande. Angel Care spanden har lavet det koncept at bruge en fjeder til at holde bleer og lugten inde. Posen sidder på ydersiden, og her er der simpelthen en stor fjeder, som man skal igennem med hånden. Det vil sige, at man skal samtidig med, at man presser bleen ned, forbi fjederen, aflevere sin pose dernede og have hånden op igen. Så kan man eventuelt dreje posen for lidt ekstra forsegling. Jeg skal prøve at vise jer fjederen her. Og det er altså der, din hånd skal igennem. Sangenic-spanden har et forsejlingssystem. Og det vil sige, at når du lægger din pose, din ble, ned i posen, så ligger den ligesom i et hulrum. Når du så bagefter drejer posen, ja, så har du altså forseglet bleen og lugten inde i den pose. Luk låget, og så er du faktisk klar til næste ble. I forhold til at tømme de her spande, der er det faktisk også nemmere med Sangenic-spanden. Den består nemlig af 2 dele, og det vil sige, at du kan fjerne overdelen og gå ud og tømme bleerne i skraldespanden. Angel Care er en støbning, og det vil sige, at den er lidt tungere at fumle med, og det vil sige, at du oftest vil bruge yderligere en plastikpose til at putte dine bleer over i, før du går ud i den store skraldespand. Det er selvfølgelig en detalje. Men i forhold til den daglige anvendelse, så er der ikke særlig meget at være i tvivl om. Det er Sangenic-spanden, der er væsentligt nemmere at bruge i hverdagen. Det med, at man måske nogle gange står med en stor lille prut og skal igennem en fjeder, nærmest presse den ned og hånden op igen, det gør det bare ikke så godt, som Sangenic gør. Det er rarere, og man kan lægge sine ting ned i et hul, hvorefter man lige drejer rundt. Så i forhold til det, 1-0 til Sangenic. I forhold til lugten med de 2 spande her vil jeg sige, de gør det lige godt. Der er ikke den store forskel. Begge spande holder lugten inde til daglig og gør det godt. Og begge spande har en lille odør, når man skal tømme posen, og den er væk igen, når man så putter en ny pose i. Så 1-1 til de 2 spande i forhold til lugten. I forhold til prisen, så er det meget svært at slå noget, som er gratis. Og det er jo lige præcis, hvad Angel Care spanden er. Det er den, som man får med gratis i Babysams babypakke. Så altså 0 kroner for Angel Care spanden. Sangenic derimod, den plejede at koste 300. I dag ligger den på 100 kroner i alle supermarkeder. Jeg tænker, det er fordi, at supermarkederne også gerne vil tjene noget på at sælge dem, men 100 kroner er altså heller ikke særlig meget. Men ret skal være ret. Gratis er billigst. 1-0 til Angel Care med hensyn til prisen. Den endelige afgørelse. Begge spande holder lugten lige godt inde. Angel Care gratis, Sangenic koster 100 kroner. Men Sangenic er altså væsentligt nemmere at bruge i hverdagen. Og for 100 kroner i forhold til, hvor ofte du bruger en blespand, vil jeg sige,
Personligt synes jeg jo, at det er meget lidt penge i forhold til, hvad du får ud af det. Men omvendt kan jeg også se inde på Den Lille Prut, vi sælger langt flere poser til Angel Care spanden, end vi gør det Sangenic. Og det må betyde, at der sidder rigtig mange derude, der er rigtig fint tilfredse med deres Angel Care spand, og så er det jo bare herligt. Det var en anmeldelse og en vurdering her fra Den Lille Prut. Tak fordi I så med, og jeg håber vi ses. Hej igen.